Hej alle I kønne hoveder på YouTube. Jeg er blevet inviteret til en beta-test til noget, der hedder Project Spark, hvilket kun er til Xbox One, Xbox 360 og Windows 8. Jeg har ingen af de ting, så derfor så tænkte jeg, så vil jeg jo give min nøgle væk, så den kan blive brugt til noget nyttigt. Alt hvad du synes, I skal gøre for at være med i den konkurrence om at få den nøgle, det er at klikke på subscribe, og det er så lægge en kommentar nede i kommentarfeltet, hvor der står, at jeg deltager. Hvad du kan i Project Spark, af hvad jeg ved af, det er, at du kan bygge din helt egen verden. Du kan lave forhindringer, hvor du skal hoppe over ting, og jo, det viser jeg også her i baggrunden. Du kan, igen, det er din fantasi, der sætter din grænse for, hvad du vil, eller hvad du kan, sådan set. Jeg har ikke selv prøvet det, jeg har kun fulgt med i det, og jeg havde håbet på, at det kom til Windows 7, men det tegner ikke til, at Windows, de gider at lege med Windows 7 mere. Men i hvert fald, det er, du kan dele den med dine venner, du kan dele den med hele verden, du kan se andre folks, hvad kan man sige, skabninger. Nogle har lavet de vildeste ting, andre de har lavet små ting, fordi de igen, de tester dem. Så husk, du skal trykke på subscribe, og du skal smide en kommentar i kommentarfeltet, at du deltager. Så trækker jeg en heldig vinder her på, skal vi sige, lørdag kl. 3 om eftermiddagen, tager jeg en heldig vinder. Vi ses, folkens.